Okay, jamen vi starter med den første opgave, som hedder opgave 1, og den siger bestem den stamfunktion til fx, som er lige med x i tredje minus 4x plus 1 over x, hvis graf løber gennem punktet 1,4. Det vi gør, det er, at vi først bestemmer stamfunktionen, som opgaven siger, og det gør vi ved at sige store f af x. Yes. Og det bliver så her til en fjerdedel x fjerde minus 2x anden plus, når x det bliver ln til x. Så sætter vi plus k, der er en konstant på, som vi skal udregne. Det gør vi lige nu. Bestemmer vi, vil vi bestemme k, og det gør vi ved at sætte vores x-koordinat ind på x-plads, og vores funktion lige med y-koordinaten. Her store f1 er lige med en fjerdedel ja, altså hvis vi lige sætter den ind i her med vores stamfunktion, så får vi 18 fjerdedel gange 1 i fjerde minus 2 gange 1 i anden plus ln til 1 plus 2 er lige med en fjerdedel. Så kan vi gå i gang med vores udregning. En fjerdedel gange en fjerde sådan fjerdedel minus 1 i anden, det er 1 gange 2 plus ln til 1, det giver 1. Nej, det giver 0. Det giver 0. Og så har vi bare vores konstant er lige med en fjerdedel. Så isolerer vi k, så fra side. Så får vi at k er lige med 2, at de 2 fjerdedele går ud med hinanden. Nu ved vi hvad k er, det kan vi så sætte ind i vores oprindelige funktion heroppe. Sådan der. Og så sætter vi det plus 2. Og så ved vi altså, at hvis vi laver den her, så har den en graf, som går gennem punktet 1,4. Ja. Opgave 2. Graferne for funktionerne fx og gx skærer i første kvadrant en punktmængde m. Beregn arealet af m. Min første funktion fx er lige med x i anden minus 4x plus 5 har jeg allerede indsat i GeoGebra. Min næste funktion gx er lige med 2x i anden, eller bare 2x plus 1, indsætter jeg så ved siden af. Så har jeg mine to grafer for mine to funktioner, og på dem der skal jeg så have valgt to skæringspunkter, så jeg kan udregne arealet. Første skæringspunkt her, og andet skæringspunkt er her. Når jeg nu har to funktioner og to tal, to skæringspunkter, så kan jeg finde integralet af funktion, tal. Min første funktion er f af x. Min anden funktion er gx. Så tager jeg to tal, som er deres skæring i x-aksen, hvor første skæring er 0,76, og den næste skærer i 5,24. Så der man må udregne det,
Og den tager så arealet for M her. Og det er vist med A, og det A er lige med 14,91. Jeg har altså et areal på 14,91. Yes. I opgave 3 skal vi tegne en graf for funktionen f af x lige med ln til x plus 1 minus 1, som afskærer sammen med første akse og linjen x lige med 6 i punktmængde. Så skal vi beregne arealet af den. Så bruger jeg GeoGebra og indsætter en funktion. Og jeg indsætter x lige med 6. Og så det er vi skal finde. Så indsætter jeg nogle punkter, som er mine grænser. Og så skal jeg finde et grad af funktion, tal. Det er ikke som en funktion. Så vores første grænse det er a, som er 1,72. Og vores anden grænse det er 6. Og så får vi altså, at arealet herinde er 2,34.